Så får vi jo lige Lady med på min film. Min chinchilla lady. Og I må huske at like alle mine film på YouTube. Jeg bliver meget glad, hvis I gør det. Lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I også det. Og så får I chili og laban med hernede. Sådan der.